necessities. Forget about your worries and your strife. I mean the bare necessities, or Mother Nature's recipes that bring the bare necessities of life. Wherever I wander, wherever I go, I couldn't be found of my big home. The bees are buzzing in the tree to make some honey just for me. Vi har gravet 1000 højdemeter, og så er vi nået til det første pas. 24. Og så det der møder os, det er en bunke skrald. Sådan. Så vi er gået bunden derfra og op til toppen. Hele vejen op ad bakke. Og nu går vi ned igen lige om lidt. Sådan. Kæft, det er dumt. Jeg synes stadigvæk, det største problem er, at jeg er så sulten. Og min læg. Og selvom vi har haft ingen oppakning på, har vi ikke været i stand til at holde tiden. Det lover godt. Det lover rigtig godt. Bare necessities, that's why a bear can rest at ease with just the bare necessities of life. Now when you pick Kalikistan, hvad fanden er det også? or a prickly pear. Hvad skal der til for at få den bambus åbner? Well, next time, beware. Don't pick the prickly pear by the paw. When you pick a pear, try to use the claw. But you don't need to use the claw when you pick a pear of the big paw. Have I given you a clue? Vi er i Subrobentia, hvor vi skal til bambu. The bare necessities of life. 4-5 timer. Okay, that's 270. Okay, thank you very much. Yes. 1 second, I'll find the money. Den er jeg rigtig glad for at få med i tasken. Vi skal deroppe et eller andet sted bagved. MP, Jan skal den vej. Og til venstre ligger Tibet. Hold nu kæft. Vi er nu i cirka 2000 meters højde på anden dagen. Vi kamps videre ved overhælder en mand på 70 med 20 kilo ris på ryggen. Og vi har stadigvæk i hvert fald 500 meter, vi skal op i dag. Og på et tidspunkt skal vi helt deroppe et eller andet sted. Det er så hårdt. Oh man, this is really living. So just try and relax. Yeah, cool it. Det er 2 overstået. Vi er nu nået op i cirka 2700 meter, cirka 1000 meter højere end da vi startede i morges. Nu har vi valgt at slå telt her nede ved floden. Så vi kan se, at løber derude bagved. Og i morgen skal vi deroppe bagved et eller andet sted. Ud af dalen. Start dag 3. Vi skal 1000 meter op igen i dag. Vi går op. Vanvittigt vejr. Og det er varmt. Spil til kameraet, MV. Det dernede kommer fra. Hvor højt er vi nu, tror du? 28. Statusdag 3-4 stykker. Vi er nu i 3600 meters højde. Og har stadigvæk en del at gå. Vi er cirka en time ind i tracket. Vi startede dernede et eller andet sted. Og vi har stadigvæk lang vej nu. Vi skal derud et eller andet sted. Hey! Where are you from, sir? Denmark. Denmark. Today, where are you from? Denmark. Today. Today? Pima Guest House. Pima Guest House. Oh. Not very far. Yeah, okay, slowly. Yes. Thank you. I wish I was a tree. The tree said I wish I could be a different kind of tree. The cat wished that it was a bee. The turtle wished that it could fly really high into the sky. Over roof
rooftops and then dive. And in the sea there is a fish that has a secret wish, a wish to be a big cactus with a big flower on it. And in the sea there is a fish that has a secret wish, a wish to be a big cactus with a pink flower on it. Status klokken 3:30 dag 3. Vi er nået op i over 4.000 meters højde og leder efter et sted at sove. Vi forventer, der kommer meget vind i aften, så vi kigger på at sove i de her hyrde. Jeg ved fandme, jagthyrde-huse. De bruger dem kun om sommeren. Og lige nu er der ikke andet sne og skrald herinde. Og der er jakokserne. Og det er den vej, vi skal ud i morgen. MP er gået så godt. Den er fandme ikke hygge. Jeg har lige hørt laviner buller ned på den anden side af floden. Og lidt længere hen ad floden går der lidt jakokser. Og vi bor lige herom. Forhåbentlig lidt læg. Nu er vi cirka her. Og i morgen skal vi forhåbentlig herop i 600 meter. Og så vil vi kigge på nogle gletsjer. Oh my god. At the top of the world. Almost. De der, de er omkring 6.000 meter. Og selvfølgelig er der en enkelt svensker med en åndssvage guide. Fucking style.